Halløjsa, og velkommen til. Jeg vil lige fortælle om en nyhed hernede ved Splash. Tungstenshovederne, som er blevet super populære og fisk gummidyr på i potentakerne. Vi har dem i to pakninger, 1 gram og 1,5 gram. Der er 4 i hver pakning, og det er selvfølgelig tungsten. Og jeg vil lige vise, hvordan jeg bruger dem, når jeg fisker. Jeg bruger en Trabuco Schinkenkrog i størrelse 6, men du kan i realiteten bruge den krog, der passer dig. Men jeg vil vise det med sådan, som jeg fisker dem. Sådan. Tager den gule ud, så det er til at se, hvad det er, jeg laver. Og en krog. Sådan. De her Chikabaska, de kommer med en lille metallås i, som du kan trække ud af den. Sådan der. Så tager du krogen og fører ind i det store øje på den. Der er sådan en lille åbning i den her. Jeg ved ikke, om man kan se det på videoen. Men der fører du bare krogen ind i. Sådan der, og så sætter du den tilbage i chikabraskan. Der er en lille revne og en stor revne, og du skal starte med at køre den igennem den store revne. Det er lidt småt. Sådan der. Så sætter den på chikabraskan, og den sætter helt løs krogen. Det er det, der det er super smart, hvis nogen her. Og så har du det lille øje der, hvor du, hvis det her det er din hovedline med en lille snaplås på, nu er det her en snaplås fra Ilex, så kører du den bare lige på. Og ind i øjet der, på chikabraskan, og låser den. Og så har du, populært sagt, et decode, kan man sige, og det hele det kan bevæge sig fuldstændig frit. Så der er ingen modstand af. Og så monterer du gummidyr på krogen. Og her, der vil jeg lige slå et slag for de nye T-Worm fra Magic Trout. Der kommer mange flere farver. Det her det er bare et lille udvalg. Og der findes tre forskellige modeller med forskellige hal på dem alle sammen. Og de stinker af chili cheese. Det er altså, jeg kan godt lide duften. Og de kommer i sådan nogle små glas her. Men jeg kan lige vise, hvordan man kroger sådan en op. Så tager du den bare, og så tager du din krog. Og så... den er lidt fedtet. Den er meget fedtet. Og det er jo forskelligt, hvordan folk kroger op og sådan noget også. Men jeg gør bare sådan her. Sætter den på op til krogeret, så har jeg krogen stikkende ud derop. Helt herop. Og så resten af halen her, den har fri bevægelse. Og så er det sådan set bare at gå og jigge det ind og gå og øve sig lidt, hvad der virker bedst for en. Og der er altså super meget gang i de her T-Worm fra Magic Trout. Så dem kan jeg anbefale, at man giver et skud også. Men det er sådan set rigget. Og så er det bare ud og gå og kaste. Det er jo ultralet, så det er jo et 1 grams jikko. Jeg ved ikke, hvad sådan en gummidyr vejer. Måske omkring 1 gram. Så det er 2 gram, du går og fisker med og skal lukke ørerne til at hugge. Så det var lidt fra os. De nye chikobrasker hedder 1 gram, 1,5 gram. Gummidyr fra Magic Trout snart. Og ja, så spiller det hele bare. Ud og prøve det. Knækker bare.